Lolita er 23 år. Hun er sexarbejder og har været i branchen i snart 4 år. Altså, jeg skammer mig ikke over det. Det er livet alt for kort til. Lolita hedder rigtig Lotte, men hun kalder sig bare Lolita, når hun trækker på gaden om dagen og har topløs servering i weekenderne. Der er mange, der siger, at når man er prostitueret, så er man tvunget til det. Men nej, jeg valgte skam selv. Lotte er det, man kalder en helt almindelig prostitueret. Hun bor i en 3-værelses lejlighed med fælles køkken og bad. Jeg har ikke rigtig prøvet andet end at stå på gaden og været topløs servering, men jeg kunne godt tænke mig at prøve noget nyt. Lotte startede som prostitueret i 2G. Hun manglede penge. Efter noget tid så jobbet overhånd. Lotte blev nødt til at droppe ud af gymnasiet, hvis hun skulle blive ved med at tjene penge. Jeg vil selv sige, at jeg ikke har nogen venner eller familie. Jeg føler mig samtidig ensom. Jeg vil sige, at de droppede mig på grund af, at jeg fik jobbet. I dag kan du stadig finde Lolita på hjørnerne af Istedgade, eller også så kan du finde hende på baren Madame Pim på Istedgade.